Det mener jeg, altså. Ja. Ja, det er godt, ja. Ja. Ja, det har det har jeg også prøvet med at lade kigge. Så, altså, jeg har jo ikke nogen med flugtbillet. Jeg har jo ingen billetter, når jeg kører. Jeg tror, jeg kører herfra hjem og tilbage igen. Ja,